så har jeg endnu engang været så heldig at få en rabatkode fra Cicel med rabatkoden LONEFRE20, som står lige her, for du 20% på deres produkter. Cicel er en svensk firma med en dansk webshop. Cicel har rigtig mange lækre produkter og i høj kvalitet. Efteråret er kommet, og hvad er så ikke mere lækker end en lækker sweatshirt? Her står jeg med en rigtig dejlig strik sweatshirt med en slits i siden og en sød krave med en lille V-udskæring. Perfekt til vores efterår. Prisen for den her lækre sweater er 349, og husk rabatkoden. Jeg elsker seriøst efteråret. Sweatshirten her kan du få til en pris af 299, og brug nu den der skide rabatkode på de 20%. Må jeg godt sige sådan, Sonja? Ja, det går. Den er simpelthen så lækker, og jeg synes, den har de sødeste farver. Striktrøjen her har simpelthen de mest cuteste små hjerter. Og lækker, lækker, lækker blød. Jeg har også den her fornøjelse at vise jer den her pullover sweater. Du bestemmer, hvad det er. I hvert fald så er det noget af det mest blødeste, lækkerste, med rigtig mange små detaljer. Jeg er helt vild med den, fordi der er så mange små finesser på den. Så har den en lille sød detalje her foran med en lomme. Der er ikke nogen lomme, men det ser ud som om der er en lomme. Ydermere så har vi funktionen her, hvor du kan spænde den til i hatten, sådan at den kommer til at passe til, lidt afhængigt efter hovedstørrelse, men også efter hvor meget det blæser. Hatten kan du selvfølgelig selv bestemme, om du vil have op eller nede. Den bliver spændt til her med taljen med to bånd, og her kan du også selv regulere, om du synes, den skal sidde til, eller du ønsker bare, at den skal sidde lidt løs. Den har simpelthen også, det jeg er helt vild med, vi har en lomme her midt på, så man rigtig kan gå og være afslappet. Jeg er 1,74 m, og modellen her, det vil sige størrelsen her, er en størrelse medium. Glæd dig til at have den her helt fantastiske sweatertrøje. Med din rabatkode kan du også få rabat på denne her longsleeve top. Den her top her, den vil kunne passe ind under næsten alle, for den er tætsiddende. Jeg er helt vild med den, da den har den her rib i selve stoffet, og den sidder bare dejligt til. Her i efteråret er den perfekt inden under en lidt tykkere trøje, da den sidder tæt til kroppen og holder på din varme. Og har nogle fine detaljer, som den her udskæring her i ærmerne. Prisen på den her er 199 og er en størrelse medium. Så er der lidt hurtig optænding til Pernille Mortens brændovn. Så har blev traileren i hvert fald tømt, så nu er der lidt at skære op. Det fylder lige lidt sådan noget, men det får lov til at blive der, indtil vi får tid. Nu skal vi have de der strøer kørt ind i hallen herovre, som står over ved liften. Som I kan se her, så er der begyndt at komme noget isolering på nu. Og hernede et eller andet sted, der skal der laves en bundprop. Det skal vi lige kigge lidt nærmere på. Derovre er der også isolering på selve teknikrummet. Og børnene, de er ligesom med Morten. Så får vi det ind, ikke også, Pernille? Nu ser du gør en ny tegn. Er det, du filmer du bevidst, eller hvad? Ja, ja. Er det for at fange... Ja, ja, hvis nu han laver et eller andet. Ja. Hvis nu det skulle ske noget spændende, så er det jo rart at have på video. Kom med, han træt. Det er da grimt. Ja, han tager altså træt, og må nu prøve. Ej, morgen, det her, det går sådan her. Du tror, at de er ude på den rigtige side. Skal nok gå nu, Pernille. Pernille, jeg har lige gået og skridtet op her, fordi at når vi skal til at sælge fyrværkeri til december, så er der nogle vis afstande, som man skal overholde. Der skal være så mange meter fra skellet ind, der skal være så mange meter fra huset ind, der skal være så mange meter fra den container, hvor fyrværkeriet opbevares ind til udleveringsstedet. Så der er faktisk lige en hel del at holde styr på, og det har vi lige gået og lagt nogle planer for. Nu skal vi lige om og indvie Morten i den. Ha, ha, ha.
Jeg er lidt i tvivl om, om man skal sige reklameindslag. Jeg er i hvert fald oppe i vores butik, og det er vores egen butik, som ligger i Lunde. Jeg har lige gjort en lille smule klar udenfor, for at, så det ser sådan lidt attraktivt ud, og at folk måske får lyst til at komme ind til os. Lad os lige prøve at se på, hvad det er, vi har fået op. Prøv at høre fuglene. Kan I høre dem? Det ser lidt hyggeligt ud, synes jeg. Så er vi kommet ud, hvor vi er i gang med et nyt projekt. Det er en kunde, der skal have en tilbygning lavet, og drengene er i fuld gang hovedet med at få banket gulvet op. Der har lige været lidt små problemer med, med udgravningen, men det er der styr på nu. Og heldigvis for det, så har jeg nogle friske stemme, som så gør det selv. Lad os lige gå hen og sige hej til dem. Hej. Jeg kan sige, at du er working. Her kan man se, at gulvet er banket op. Sådan. Og her er Mathias og Lasse ved at få sat af selve tilbygningen. Og det skal så graves ud her. Vi glæder os lidt til at se det færdige resultat. At det her bliver gravet ud. Det er den der lille tilbygning, og der var Andresen er inde lige nu. Det er faktisk det her gulv her, han er ved at brække op. Det er fuldstændig mærkeligt. Vi har lige talt om, hvor underligt det er at komme herned, hvor vi havde vores næsten daglige gang i en, ja, over nogle, et par år faktisk. Og far, han altid var her. Mm. Vi er ved duerne. Det er vi. Vi er nede ved duerne. Ja. Og der står de stole der, Tonje, som han altid sad i. Der var det jo godt der. Ja. Det ser helt tomt ud, hans stuer der. Mm.